Før jeg stopper på Signe, vil jeg gå en runde. Det er mit sidste ønske inden slutningen af dette skoleår. Jeg vil gå i mine Nike-klipklapper gennem hallerne. Jeg vil tænke på de svedture, vi har haft til tempotirsdag. Jeg vil tænke på bip-testerne og kontraerne. Jeg vil dufte harpiksen en sidste gang, før jeg går. Jeg vil bevæge mig udenfor på parkeringspladsen. Det sted, jeg fik min første tanke dette skoleår. Jeg vil vandre videre ned ad Idrætsvej. Jeg vil stoppe og kigge ud over fodboldbanerne, og jeg vil drømme mig tilbage på de sommeraftener, kun fyldt med minder og venner. Jeg vil flytte mine fødder videre til vaskerummet. Rummet, der altid lugter af blanding af vasketøj og vaskepulver. Jeg vil fortsætte min rejse videre til administrationsgangen og se alle mine lærere. Jeg vil gå videre ind i sportscaféen. Jeg vil kigge på kærestevæggen og se alle navnene. Derefter vil jeg fortsætte til spisesalen, hvor jeg har haft mange gode stunder. Vi vil klippedag, aftenskaffe, Halloween, græskovskæring og de mange måltider. Jeg vil flytte mine fødder videre ind i køkkenet. Her vil jeg tænke på køkkentjans både i weekend og hverdag. Jeg vil ud af døren og videre ud på gangen. Ud til flagstangen, hvor jeg tænker på alle minderne, jeg har haft på Signe. Mandeholmsløb, lofttur, stafet for livet, unotur, elevfest, hustur. Mit Signe.